Jamen, vi er taget en tur ned til Strandpromenaden i Sønderborg, fordi vi har hørt, at et firma har vundet brolæggerprisen i 2016, og at de vil forsøge at gentage succesen her i 2017. Nærmere bestemt, tror jeg, den 4. april. Udover det, så vil vi gerne høre, hvordan det går med Strandpromenaden, og hvornår den bliver færdig, og om de holder tidsplanen. Jeanette, kan du fortælle lidt om den der brolæggerpris? Hvad er det for noget? Den her flotte brolæggerpris, den vandt vi jo her sidste år i cirkusbygningen i København. Ja, og hvad symboliserer det? Jamen, den symboliserer simpelthen, at kunderne har godkendt vores arbejde, vi har udført den, været så tilfredse, at scorene har været højt nok til, at vi kom i finalen. Vi var altid 6 firmaer i finalen om den her. Ja. Og som sagt er det jo ikke kun kundernes score eller noget. Det er også, hvor meget du laver i Facebook. Ja. Og sådan. Nå, det tæller også. Det tæller også. Jeg vil så sige, det er vigtigt at have gang i Facebook. Det er vigtigt med Facebook. Ja. Det er vigtigt med score, vi får alt det ene. Det er vigtigt at få en masse omtale hele tiden og reklame ud. Og jamen, det er snart lige før, du skal bruge mere tid og reklame, og det, som vi skal bruge over at lave flække fliser, eller hvad? Det tager jo ikke mange sekunder. Vi tager altid nogle billeder, vi er i gang med at lave projekter, tager vi nogle billeder hele tiden, så folk kan se bagefter, hvis der er nogen, der skal lave nogle nye projekter, tager vi nogle billeder, for så kan de se, hvordan skal vi måske lave det. Det er ikke alle lige helt klar, hvordan skal vi lave det. Mm. Så tager vi nogle billeder undervejs, så kan folk se det jo. Mm. Og så kommer du hjem om aftenen, så tager du lige 2 minutter lige sådan noget ind i Facebook igen, så er det med det igen. Nå, det er ikke mere at bruge tid. Nej. Det tager lige, når vi løber af dag, tager vi på billeder imellem, som vi har lyst til, og tager vi noget på Facebook imellem. Nu er det imellem, hvad så er det lov med anmeldt håndværker? Vil du sige, at de anmelder, og hvordan foregår det så mere? Ja, det hedder jo anmeldt håndværker. Det skulle jeg vil sige, det skulle hedde bedømme håndværker. Ja, det vil jeg give det ret. Det lyder mere pænt. Det lyder ligesom om, at det... Og der får de så også smiles, når vi hælder imellem det, så får de et smileskema til sådan alle kunderne, hvad vi er ude med. Og hvad de så kan bedømme bagefter. Hvordan arbejdet er udført. Lige fra vi starter med at kommunikere med dem, først skal de ringe til os, til vi er færdige med alt arbejdet med oprydning og prisen. Og oprydning, prisen, kombination, tilfredshed og en ting mere. Jeg kan ikke huske det sidste. Der er 5 kategorier, de kan give, og der kan de give 5 smiley inden for hver kategori. Hvornår ved I så, at I er udtaget til 2017? Nu skal I det over den 4. april. Ja, men året går fra den 31. den 1. i 2. til den 31. i 1. går det. Og fra den 31. i 1. går det så frem til i marts måned, jeg tror det var 1. marts eller 5. marts, at der blev offentliggjort, hvem der blev årsfinalist igen. Jeanette, kan du fortælle, hvor foregår det hen så selve brolæggerpris overrækkelsen? Jamen det er i Wallmanns bygning, cirkusbygningen, ja. Hvor anmelder håndværkere, de har jo så givet dem, der er med i finalen, hver sin billet, og så kan de så komme over, så bliver det hele præsenteret med anmelder håndværkere, og de forklarer sådan lidt af hver. Så er det spændende, det kommer. Selvfølgelig er det jo altid vores kategori, der starter, og det gjorde den jo så sidste år. Og det var jo, at det bliver præsenteret med ordrestyringen, det er dem, der kommer op og snakker om, hvem de er, og forklarer, at det er dem, der har præsentere den her kategori, og så kommer vi op på en skærm, alle de 6 finalister. Du råbt op. Ja. Du råbt op, og det er sådan et billede for hver firma. Det er sådan firma. En musik award. Ja, det er et mega, mega stort show, altså. Jeg tror ikke, det var noget særligt, vi skulle over, men det er et stort show, og det er en anden verden. Altså musik og alt muligt? Ja, musik, både ved modtagelse, du kommer, og du modtager den der, og den røde løber, og de står og modtager det personligt, og giver hånd dem, hvad der stiftet han med håndværk og blev følgende ind og skal ind og have taget billeder med det samme og alle dem, der er med derovre. Ja. Hvis du lige kigger lidt væk fra prisen, så kigger på jeres håndværk. Det er jo sådan en andækkerpris og en brolæggerpris, ikke? Eller hvordan er det entreprenør? Jamen det er inden for brolægget, den pris, vi har vundet. Det er inden for brolægget. Er det nu den nye strandpromenade, som vi sidder på lige i øjeblikket her, der er jo i gang med at gøre det færdigt hen mod slottet, fra slottet og herhen imod. I er jo pludselig skiftet retning. Hvorfor? Det problemet ligger i, at hvis vi skulle køre den retning, vi har kørt hele tiden, så skal vi til at køre ind igennem Slotsparken med alt materiale, og det vil alle stige ikke kunne holde til. Nej. Så vil det hele blive kørt op. Så derfor vil vi vende om, og så starte han fra Slotsbygningen og herhen, en Slotsmuren og herhen. Okay, og det vil så sige, at tidsplanen holder stadigvæk, selvom vi skifter retning? Ja, jamen, det gør den. Indtil videre har vi haft fint vejr til at lave det hele, så kan vi nok holde tidsplanen. Kan du fortælle lidt om de materialer, der blev lagt? Hvad er specielt? Kan de klare både vinter og sommer nu her?
Jeg har ikke været med til at vælge materialer, men de ingeniører, der har været på, de har jo valgt det her, for det er de brugt andre steder i landet også. Og det er en britansk hårdbrændt teglplink, hvor det er brændt to gange. Mm. Og det resulterer så i, at klinken den er ikke lige. Den er skæv på alle led. Ja. Så det er sådan et større arbejde at holde retningen hele tiden og holde med. Det har jo selvfølgelig sin charme på en måde, at det ikke er bare sådan stift, men at der er lidt forskelligt i det. Men I har ikke haft erfaring med den type af sten før? Nej, det er første gang. Det tror jeg ikke selv, at ingeniøren har haft, for da vi startede ned, der kunne de ikke rigtig finde ud af, hvordan det skulle være. De kunne ikke få det past, at de varierede så meget. En sten varierer op til 1,5 cm i længden, fra den længste den kort. Det lyder helt utroligt. Ja, det lyder meget utroligt. Så er det noget af et puslespil, I er i gang med? Ja, det kan man godt sige. Ja. Det bliver jo meget skære på uret, det vil de først ikke have haft, men hvis de skal laves, så skal det laves rigtigt. Ja. Du vil så sige, men tidsplanen, den kom vi lige lidt fra. Ja, den skulle vi kunne holde. Og hvornår er det? Vi regner med den ende her ved slottet, der cirka 14 dage, så er vi herinde. Hvorfor, der skulle vi gerne have noget i gang med kørevejen, der skal op også. Ja. Og ned den anden ved marina, fiskemarina, den skulle vi gerne afslutte næste uge. Ja, hen mod Lysbrahavn. Ja, der mangler vi 7 meter. Ja. Så kommer der selvfølgelig nogle små ting, som og så er vi mangler en eller to gangstier, der skal laves herhen nu, og så skal der laves nogle kørebane, en handicapparkering hen ved Viking badeanstalt den. Og der skal laves en kørebane ned til Viking. Han er jo autoriseret kloakmester, så han kan jo komme ud og lave kloak ved andre personer, og han har også lavet en hel masse ved siden af. Det er faktisk kun derfor, at jeg tror, at vi også er kommet med i finalen, fordi vi har jo lavet det her kæmpe arbejde, og Erik han har været så dygtig til at lave alting ved siden af os. Så det har imponeret både vores kunder og vores jury på anmeldte håndværker, og det er det, der har nok gjort, at vi kom så langt. Ja. Helt sidste år, der var jeg faktisk kun en dag i ugen at hjælpe. Ja. Og hvor mange folk har I haft på i det hele? Jamen, vi har først været, gået 4 mand fast. 4 mand fast, ja. hvor mange er I i dit firma? Jamen, vi er 5 nu her. Okay. Ja. Den der pris, hvad kan I bruge den til? Nu er den jo så rimelig tung, men han kan I være lidt på den i fliset, det vil I vel heller ikke. Nej, altså den her pris, den gør jo simpelthen, at vi har jo fået en bekræftelse på, at vi har lavet vores ting i orden. Altså, det er bare tilfredse kunder. Og at prisen den viser, at jamen, her kan du være sikker på, at du får en god brolægger, der kan lave sit arbejde. Og det er ikke kun ved mund-til-mund-metoden, men her er faktisk et bevis på det. Hvad putter man så i fugerne? Er det sådan noget specielt? Det er fugsanden fra EBF, okay. Som har en 0, fra 0,1 til 0,4 sådan småsten, som virkelig laver komprimerende. Og det er det, vi siger, at jamen, vi kan ikke svare på, om det kan løfte sig igen eller noget, hvis der kommer oversvømmelse. Ja, det er det, jeg tænker på. Men vi har den erfaring, at når vi har så sandet til, så kan vi næsten ikke få dem op igen. Nej. Men nu her er det jo ekstremt forhold i når der var højvandet sidst, der kom det så ikke helt op her på det stykke her. Jo. Men det ville det jo kunne gøre, hvis det blev endnu mere højvandet. Ja. Er det taget højde for sådan nogle ting? Ved du det? Nej. Altså det eneste, der er, det er, at vi har fået lavet de der afløbsrender ud i siderne. Mm. For at vandet skulle udledes ud til havet. Jeg tænker bare, de er meget smalle. Kan de virkelig trække alt det væk? Ingeniørerne? Ja, okay. Det er jo dem, der har lavet det. Jeg håber, de har regnet rigtigt. Ja. Ja. Hvad synes du om den her belægning, der er kommet over? Det ser rigtig pænt ud. Ja. Med de der jernslags klinker er det jo. Ja. Men hvad synes du om det? Du snakker lidt om højde. Ja, højde kan vi ikke rigtig forstå, for det. Den ligner da den gamle højde. Ja. Det gør den. Jamen, hvis du kigger ud til sand, så er stranden så ikke længere ned? Nej. Nå, det synes jeg ikke, den er der. Altså først skal du ikke hoppe ned, det skal du rette af. Jamen, der var der trappe, og der var også den gamle Lysborghavn her. Der kunne gå direkte ned, det kan du også stadigvæk, det her. Ja. Jeg er kommet herfra ganske unge her. Ja. Det er for mig, synes jeg godt nok ikke, det er godt lige, det er pjat. Jeg synes heller ikke, det er ret høje. Nej. Se ikke sådan ud. Hvad synes I så om selve belægningen? Jeg synes, det er flot. Den er flot. Ja, det synes jeg, det er flot. Rigtig flot. Ja.